Monsun TV præsenteres af Gøglerproduktionsskolen Aarhus. Hold on for a second. If words can be weapons, then what I say can affect it. They're not just words on a record, and I can choose to respect it or choose to infect it. But once it hits the water, it's too late to be selective. 'Cause one voice is enough to make sleeping giants wake up, to make armies put their hands up and watch whole nations stand up. It's one belief, one spark, one faith, and one restart. We can reboot the whole chart before it all falls apart. Hej og velkommen til Monsun TV. Mit navn er Victor. Mit navn er Monica. Og hvad skal vi egentlig starte med at se? Vi skal se Vox Pop juleudsmykning. Der er meget snak om, det er julelys, hvor godt eller skidt. Ja, eller om det er for tidligt at sætte op, nu her, ja. Når det lige er blevet november. Jo. Ja. Så lad os bare se det. Vi står her på gågaden i Aarhus, og i fredags der blev de mange julelys på salg tændt. På fredag blev de 700.000, vi kan se over os, også tændt. Selvom vi kun er i starten af november. Vi vil grund og spørge folk, hvad de synes om den tidlige juleudsmykning. Sidste fredag der blev Sallings juleudsmykning tændt, og på fredag der bliver de 700.000 LED-lys, der lyser hele gågaden op, de bliver tændt. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er for tidligt, for at være helt ærlig. Jeg synes, det er rigtig, rigtig flot, men ja, jeg har fødselsdag her midt i november. I min verden der er altså først jul efter det. Altså, jeg synes, det er fint nok her fra starten af november. Jeg synes, i oktober der er det lige tidligt nok, men jeg synes egentlig, det er fint nu. Ja, jeg synes, det er en hyggelig tradition. Altså, det starter jo ligesom julen, og Salling, synes jeg, sådan, tænder julelysene. Og, altså, jeg kan ikke se, hvor det generer jo ikke nogen. Det generer i hvert fald ikke mig, at der er julelys. Altså, jeg synes, det er fint, fordi jeg synes, det er ved at blive en tradition. Og jeg synes egentlig, det er en meget god måde at starte julen på allerede. Samtidig synes jeg, det er egentlig også det er rigtig pænt, at man gør så meget ud af det. I mean, in the point of view from people from abroad and just tourists, I think that it's very hygge, like all this light, like already in this period, because I think that people right now having ferie and they want like to just like have a good time while seeing those kind of lights. Jeg synes, det er en flot tradition, og jeg synes, det klæder byen, når den er pyntet i lys. Både og vil jeg sige, det er udsmykningen som sådan har aldrig været mig. Og jeg synes, det er alt for tidligt, det her. Det er sat op på den måde, det er. Jeg synes, altså folk ved jo godt, når det er jul, hvad de skal bruge det spændende til. Jeg synes, det er opreklameret af det her. Det er dejligt med sådan en masse julelys her i den mørke periode her. Så bestemt, det giver en del til gågaden her og til Aarhus, synes jeg. Og du synes ikke, det er for tidligt? Lidt for tidligt, men ja, det skal jo gøres på et eller andet tidspunkt. Hvad tror du den primære årsag til, at de tænder dem så tidligt, det er? Kommerciel årsag. Kun for at få folk ind at se det, og for at sælge noget mere. Jeg synes, det er okay, så længe de venter til november, så ja. Det er helt i orden. Det kommer lidt an på, hvad man sådan gør ud af det. Altså sådan, jeg synes, at der begynder hurtigt at blive mørkt, og sådan ting er koldt, så der, altså, man kommer måske automatisk sådan julestemning. Jeg tror, altså sådan, når Danmark også bare er et koldt land, og hvis nu det var, fordi vi boede mere sydpå, så tror jeg, det ville være mærkeligt, at man begyndte at pynte op til jul så tidligt, fordi at det hører så måske ikke til. Det var pænt julelys, men det er vist for tidligt at sætte det op nu. Ja, det synes jeg, det er. Jeg synes, det er lidt for tidligt. Det skal være slutningen i november. Ja, det synes jeg også. Ja. Men nu skal vi ind og se Clovis, som møder Hans Petersen fra Aarhus Stiftstidende. Og han skal ind og snakke med ham lidt om AGF. Så lad os bare se, hvad han har at sige. Hej, det er Clovis igen. Det sker går ikke så godt for AGF. De har tabt de sidste to kampe. Og det har været imod FCK 4-2. Og så tabte de desværre den pinlige kamp mod Næstved i pokalen. Så det går ikke så godt, og det skal vi simpelthen lave om på. Så vi er taget ud til Aarhus Stiftstidende, hvor vi skal snakke med en, som arbejder herude. Og han er en af de største eksperter i dansk fodbold. Han hedder Hans Petersen. Ham skal vi snakke med. Hej, jeg kender dig. Ja, mit navn er Klaus. Hej. Det er fordi, at må jeg gerne snakke med Hans Petersen. Ja, selvfølgelig. Fordi jeg har tænkt mig at spørge ham om angående AGF-situation i forhold til AGF-spilstil og formation.
Okay, så, det kan du tro. Jeg ringer lige op, så ser jeg, om han kommer. Mange tak. Jeg venter bare her. Ja, det var i orden. Tusind tak. Så tak. Hej Hans, det er Karoline. Der står en hernede, der gerne vil tale med dig vedrørende AGF. Ja, kommer du lige ned? Det er så godt. Hej. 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 Jonas. Det er han. Hej med dig. Hej. Det er fordi, jeg tænkte på, at jeg vil gerne starte med dig omkring AGF's formation og startopstilling i forhold til, hvilket spil, der skal starte. Så er det okay med dig? Det er bare helt fint. Det gør jeg gerne. Ja, det er fantastisk. Jeg ved ikke, om jeg er klog nok på det. Nej, det kan vi jo så se frem til. Det prøver. Det ved man aldrig. Nej. Ligesom fodbold lige rundt, man ved jo aldrig, hvordan det kan gå. Det er lige ved. Så det er jo, som vi må se. Ja, det er godt. Så det er tak for det. Tak for det. Tak. Tak, Hans, fordi du vil snakke med mig omkring AGF. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre, at, hvad synes du om den formation og startopstil, AGF kører med lige i øjeblikket? Nu skal jeg jo ikke blande mig for meget i, hvordan AGF spiller, men vi kan i hvert fald se, at resultaterne er ikke så gode lige for tiden, som de var en overgang. At spille uafgjort, det giver jo ikke ret meget i dag. Det er godt nok ikke at tabe, men et point, det er ikke ret meget i forhold til, når man vinder og får tre point. Tre point gør underværker. Men jeg vil sige, at der er sket det for AGF, at de har svækket sig selv i transfervinduet ved at sælge en målmand, som ikke var ret god i starten, men som blev rigtig god, og ved at sælge Pusic, som spillede helt fremme. Og så har de så i øvrigt også solgt en anden angriber, som også var god, som nu spiller i Horsens Junker. Men jeg tror, at Pusic er det største tab. Så er der ydermere sket det, at de har fået den svenske stopper Backman skadet, og det har så betydet rigtig meget for dem. Meget, meget mere end folk tror jeg. Så de er svækket på nogle helt afgørende punkter. Og så har de jo Gieras, som ligger lidt ensomt til at få en forsvar sammen med Amini tit. Men Amini, han er jo ikke nogen defensiv spiller. Så Gieras, han skal ordne det meste der. Og han er god og arbejdsom, men han kommer ikke med sådan nogle dræbende afleveringer frem i banen. Han spiller til siden eller bagud, og han laver for mange frispark. Ja, altså, om ikke sige, og der tror jeg simpelthen også, at i forhold til Gieras, som du nævner der tror jeg simpelthen også, at han er ensomt forladt, fordi han har den der formation, der kører 4-1-4-1, så han ligger som den der beskyttende midtbane for forsvaret, hvor han ofte er meget alene, meget isoleret. Og så er det jo, som du siger, så er det jo rigtig svært, og han kan ikke altid gardere sig mod det ene. Ja, det er fuldstændig rigtigt, og det er jo præcis det, jeg vil sige. Men jeg har også et forslag til, hvad de kan gøre, fordi de to stopper, Kanstrup og Julesgaard, de er gode nok hver for sig, men de er ikke gode nok sammen. De er kun gode, når de har en hård stopper ved siden af sig, og det er Backman. Og han er ude nu. De kan ikke stå distancen i en hel kamp. Vi kan se, at Julesgaard, han er faktisk, jeg vil sige, han er involveret i to mål imod FCK, og han laver en fadese tilbagelevering også i FCK-kampen, og han er også lidt svag, synes jeg, i kampen mod OB, hvor han laver et afgørende frispark, som de scorer på til 2-2. Så han går koldt, når han når hen i slutningen af kampen. Så derfor, de der to stopper, de er ikke stærke nok til at klare sig selv, eller til at klare sig sammen. Det, jeg synes, de skal gøre, det er, at de skal beskytte de to bedre, ved ikke kun at have Gira, men de skal have en anden stærk, defensivt stærk spiller ved siden af Gira, sådan man får sådan en fireblok. Og ham, de skal have på den plads, det er Jens Dage, som kan spille den plads der. Og så må Amini spille 10'er eller ud til højre, og så altså ud på højre side, og Jakob Ankersen på venstre. De har et problem også, når de skal forsvare, fordi Tobias Sanna, som er en fremragende spiller, han er ude af billedet, når de andre har bolden. Ja, og da AGF spillede med OB, der fik en spiller udvist allerede i første halvleg, der spillede de godt nok 11 mod 10 numerisk, men det var 10 mod 10, fordi Sanne han lavede ingenting, og de spillede den anden vej. Nej, altså, så, altså Tobias Sanne, det er jo klart, det er nogle attitudsproblemer, han har det sådan lidt mere slået med armene og slet. Jamen det er jo ikke kun det, fordi hvis det kun var det, så kunne det jo gå, men han bestiller jo heller ikke noget. Han forsøger jo ikke at få fat i bolden, når de andre har den.
det gør han ikke. Nej, men det er også det, jeg prøver at nå ind på. Altså, så Tobias Sand er også lidt en luksusspiller. Altså, bolden skal jo hele tiden komme til mig, til ham. Ja. Altså, han er jo ikke en spiller, der sådan leverer hårdt for AGF. Men det, jeg så ellers vil spørge om, det er i forhold til, altså, tænker du så, at de skal ændre formationen? Altså, formationen fra, gå fra 4-1 til for eksempel 4-3-3 eller 4-4-2, hvis jeg sådan må, hvis du skulle komme med din input til det. Jeg vil sige, at det vigtigste er, at de får skabt den fire blok der. Altså to bagerste midtbanespillere og så to stoppere. Mm. Og så de to bagerste, de kan bare gå frem på skift. Men man kan sige, at Guerra, han egner sig jo ikke til at gå frem. Okay. Men det gør Jens Dage. Ja. Så det kunne være Guerra, der bliver hjemme hele tiden. Men hvis muligheden byder sig for Guerra, så ville det være dumt ikke at gøre det. Mm. Jeg synes sådan set, det er det vigtigste. Og så vil det blive en 4-4 og 1-1 måske. Mm. Nu er det også det, at det er også en af deres bedste angrebsspillere skadet samtidig med. At det kan være, at han bliver klar igen. Men de er hårdt svækket, også offensivt. Og når man kommer i den situation der, hvor man som hold ved, at man har svært ved at score, så kan man godt blive lidt modløs. Og det er som om, at de lige nu har tabt gnisten og gejsten, og at de ikke rigtig tror på det selv, de kan vinde. Nej, altså, og man kan sige, og der er jeg helt enig, og man kan sige, derfor har jeg også kommet med mit forslag til startopstillingen. Jeg kan lige prøve at vente den om sådan her. Og der synes jeg også, altså nu har man jo hentet Wyatt Mae, så synes jeg også, det er en god mening at spille med ham. Tobias Sarne skal op i spillet i top, han skal ikke ligge hernede og få en rundt. Og så synes jeg bare, som den her balance, i stedet for at man sådan isolerer Adam Guerra hernede og Amine heroppe, så synes jeg mere, at man sådan holder kæderne sammen lidt. Så jeg synes, at de her to de skal ligge sammen herinde, hvor Amine måske er lidt mere den fremrettede spiller, hvor Guerra er lidt mere den defensive spiller, men at deres udgangspunkt ligger i den her midten, og de stabiliserer AGF's midtbane. Og så har vi Jens Dahus, som er rigtig stærkt herude på hovedspil og sådan ting, og Jakob Ankersen, som jamen, lige for tiden er brandfarlig. Og det er det jo så for os, men desværre, som vi er inde på, så er han jo skadet. Og der er det jo klart, at der har Julesgaard så desværre de problemer, han så for mange gange kommer til at give bolden væk, som så ender med at koste en score af. Men det er i hvert fald den her formation, jeg vil gå ud fra, som er startopstillingen. Altså, vi har specielt brug for en decideret angriber, efter vi så har solgt Jung og altså, Miske Bundo kan godt spille angriber, men altså for mig er mere en venstrekant. Så han skal mere konkurrere med Jakob Ankersen, den her position her. Han kan godt spille angriber, men han er bare for, hvad man kan sige, for svingende i sin præcision, fordi han er så ung. Så det er måske også for meget at forvente af Bundo. Så det er i hvert fald min tankegang til det. Jeg ved ikke, om du er enig. Jo, når jeg træner, så vil jeg også altid se på, ikke kun definitivt, også se på, hvordan får vi lavet mål. Mm. Og der vil jeg egentlig godt have Bundo med. Han er jo skadet nu. Mm. Jeg vil egentlig godt have ham med. Og det er lige før, han kunne gå ind i stedet for Sana. Så har vi det problem, at Bundo og Sana, de spiller knaldgodt sammen. Så jeg vil sige, at Maja, han skal ikke med, bare fordi han er blevet købt til. Maja, han er en udviklingsspiller, han er kommet for tidligt på holdet. Han har gjort det nogenlunde. Han er rigtig god til at holde på bolden. Han har også scoret et par mål i pokalkampe, men han kunne have scoret flere. Så vil jeg sige om målmanden, at Jovanovic, han var blevet rigtig god. Han reddede jo point til klubben. Og ham her, Oscar Wolle, han er også god. Men han er bare ikke god nok endnu. Han er ikke så god, som den anden var. Altså over i Næstved, hvor de scorer til 2-1, der skal han jo bare blive stående ved stolpen, i stedet for at lave udfald, da spilleren han scorer ude fra siden. Det må ikke kunne lade sig gøre at lave mål ude fra siden længere. De skal laves inde midt for målet. Og det var sådan lidt, det var lidt for urutineret, at han lod den bold der gå ind, selvom den ramte en AGF-spiller på vejen. Så bare med mit ringe kendskab til at stå på mål, så siger jeg bare til alle målmænd, hvis de er en spids, hvis modstanderen er på en spidsvinkel, så skal du bare dække det korte hjørne og blive stående. Bliv stående. Hele tiden blive stående. Det gjorde han ikke. Det men klar, han kan tage straffespark. Det er fantastisk. Og de der to mål, det mål, der går ind, det hovedstød, der går ind over i næste, det er jo akkurat ligesom det der går ind mod Vendsyssel. Ja, det må ikke ske. Nej. Det må ikke ske. Jeg kan ikke sige, om han placerede sig forkert, eller om han løber for sent, jeg ved det ikke, eller om de skal stille en ind.
Mm. Vi skal stille ind i en mål til at stå der. Jamen det er jo selvfølgelig en ting, de er nødt til at ordne sig, men det er jo igen det her, det er jo så et samarbejde med dem her, også når de så bare forsvarer sig som AGF, som hold i de her standardsituationer. Altså AGF har vi jo ikke målmand, som er ret god til at komme ud. Men det var Jovanovics største problem, det er at komme ud. Men han var ved at lære det. Han var ved at lære det, selvfølgelig. Man kan sige, nu har man så, han har været anden målmand under Jovanovic, så han skal selvfølgelig også komme til at lære det på tidspunkt. Men altså, man kan så sige, i forhold til Julesgaard og mange andre AGF-spillere, de laver også mange fejl, de sætter deres målmænd under gevaldigt pres. Det er klart, at når den her blok, de to herinde i midten, ikke fungerer, så er det sværest at stå på mål. Så der har Wally faktisk dårligere vilkår, end Jovanovic havde. Ja. Bachmann, han har langt større betydning, end vi har været klar over. Mm. Og man kan også se, at i den første kamp, hvor han var svimmel, der vandt Horsens 3-2, og Junker scorede på et udstød, som han aldrig ville have scoret på, hvis Bachmann han havde været i normal tilstand. Ja, helt sikkert. Så ja, men altså, det er jo ret spændende med det her, og man kan sige, der kan være rigtig mange meninger om det. Sådan er det. Men så jeg vil bare lige høre dig, hvem synes du har været AGF's bedste spiller PT de seneste måneders tid? Hvem har været AGF's bedste spiller? Jeg kan rigtig godt lide Kasper Højer. Kasper Højer. Han er stærk, og nu har han også begyndt at score mål. Han laver fantastiske indlæg. Han kan skyde på mål. Nu har han også ovenikøbet scoret på hovedstødet. Og han er en stærk offensiv, han er ok til at forsvare. Jeg synes, han er en rigtig god spiller for AGF. Men Jakob Ankersen har også været god. Han er begyndt at udnytte sine bedste sider. Han er hurtig, han kan gå fri, han kan kombinere, og han kan også godt score mål. Så de to er faktisk de bedste, og pludselig nok, så spiller de jo i den samme side nogle gange. Jeg tænker Jakob Ankersen, altså, han har bare været så strålende afgørende for AGF. Altså i forhold til målscoring, men også bare indgår de der kombinationer. Altså, hvis nogen der skal vinde kampene for os, så er det jo, så er det jo ham her. Jeg er bare sådan, som jeg ser det for tiden. Altså, hvis I skal slå Randers på søndag, så er vi også lidt afhængige af, at han præsterer. Og at Sarne også har et godt spillehumør, og vil spille fodbold, og vil levere for ham. Altså, så kan jeg godt se de to vinde kampen. Hvad nu, hvis de sætter Ankers ned i spillet? Jamen, det er jo så lige det. Jamen, det er så lige det. Men der er vi også afhængige af andre, så stepper op. Ja. Og så må vi jo spille på en anden måde, altså spille på en andre facet og spille. Det tror jeg, det er. Det er godt. Og tak, fordi jeg måtte intervjue dig. Selv tak. Det var en fornøjelse, du møder dig. Ja, mange tak. Altid fedt at snakke med dig. Det var en spændende samtale, de havde. Ja, det var det godt nok. Ja. Jeg håber bare, at AGF de kan komme tilbage i form. Det håber jeg fandme også. Men nu skal vi til noget lidt mere vildt. Vi skal til en Teknotoppen 7. Og så lad os bare se, hvordan han klarer det i endnu et afsnit af Teknostorp. I don't know what I am. I just know there's something dark in me. I'm certainly the tunnel. This dark passenger. Sikke nogle moves Teknotoppen han har, hva'? Det må han godt nok sige. Hvad synes du, Monika? Det synes jeg er mega cool, og endda op på Selling Rooftop. Ja, op på Selling Rooftop, mand.
Han er bare gået fra green screen til real life, er det ikke rigtigt? Jo. Vi skal se Bob Ross, der underviser i maleteknik. Ja. Tror du, han kan male? Ja. Det tror jeg også. Tror han har nogle vilde seje tricks med pinden og alt muligt. I'm Bob Ross, and welcome back. Certainly glad to see you. Today I got an old canvas here, which I've covered in liquid white. So grab your pencils, and I'll run all the colors across the screen that you need to have to paint with us today. So let's just grab a little bit of green, pull it out, and a little bit of the yellow. Just get it into those bristles. Into those bristles. Tap, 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 tap. And let's just get a little bit of grass here. You can see it didn't get enough color there. Just get in those grassy areas here. Those little axes like this. Make sure you get a lot of color. A little bit of yellow. So it gets that nice green color. Tap those into those bristles. There. Very nice. A little bit more. There we go. And now if you know me, you know how I wash those pencils. Just beat the devil out of it. Oh, I think we're done with the green color. Let's just lay it here. Now, I'm gonna paint a little tree. Let's get a bit of the brown here, sorry. A little bit of this brown as well. And then a little bit of black. A little bit of black. Oh, I took too much there. A lot of people ask me where I get my inspiration from, and I've lived in Alaska for over half of my lifetime, and I gotta tell you, it's very beautiful there. As I usually say, God had a great day when he made Alaska. Let's paint a little tree bark there, another one right here, because every tree needs to have a friend. In your world, you decide how many trees there are, you decide how much grass there is, or if there's an ocean or a mountain. As you usually say, you can move mountains when you paint. Just like this. Just gently on the canvas. I'm gonna wash this as well. There we go. And I'm gonna get a little bit of green again here. Just pull the green out like this. And a little bit of yellow. We actually want a lot of yellow for this one because the tree is a little bit lighter than the grass. And then we're gonna paint some trees. Just like this. Tap, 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 tap. Just like that. A little bit more. Tap, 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 tap. Just like this. Yes. A little bit of the black, the brown. Just get in here and make some bushes. These are brown bushes. I didn't mean to make them brown. Let's get a bit of the green here. There we go. The bushes. Now, let's get a little crazy. You know me. Let's get some water. Just get a lot of the blue here. Go from outside in.
just from the outside in, like this. Just like that. Just run across like this. There we go. Now we have a nice little lake under the grass. And let's add a little bit of white to that blue color. And a little bit of red, just so we get some nice life in the picture. You see that color? Oh, beautiful color, beautiful. Let's make a little sky. Let's make a sky here. I can see we're running out of time. Gotta go fast. But when you're at home, don't stress it. If you have time to paint, use all the time in the world, because a painting can always get better. A little bit of red to that blue. There we go. There we go. Just like this. Oh, this looks beautiful, beautiful. Get in that background. Just like that. Like this. Nice. I'll wash this up. And I can see our grass is looking a little bit sad. Let's just make the grass a little better. Some of that green color. I love green. I think it's one of my favorite colors, actually. My son Steve, he's also a painter. He's going around and learning people how to paint. There we go. Just like this. Well, I think that's a finished painting. Let's sign this bastard. Oh, not with blue. Let's sign it with red. Get a little bit more. And just like that. Well, it's been a pleasure painting with you today, and God bless, my friend. Sikke et maleri, hva'? Jeg er fan af det. På 8 minutter. På 8 minutter. På 8 minutter. Jeg er fan af det maleri. Ja. Jeg tror, jeg skal købe det. Men lignede ikke han stadig Ross forkert til sidst? Jo. Jeg tror, det var en fejl. Det tror jeg også. Men det var faktisk vores sidste indslag. Ja. Så mange tak, fordi I så med den en gang. Vi ses bare næste gang, tænker jeg. Husk at se med hver fredag klokken 9 på Monsuns V. Og Kanal Østland. Ja. Ja. Det var fedt. Ja, det var så det, vi havde til jer. Hvad skal du lave weekenden? Jeg skal ind til min far faktisk. Han er flyttet til Sønderjylland, så... Hvorhenne i Sønderjylland? Åbenbro. Han boede heroppe i sådan 12 år, mens jeg var levet. Eller fuck det. Mens jeg var lille, og nu er han så flyttet. Så bor han jo tæt ved grænsen. Ja, det er det. Ja. Jeg skal ned til ham på fredag. Glæder dig. Ja, jeg har ikke været nede at se hendes nye hus endnu, så det gør jeg faktisk. Ja. Hvem er dig? Jeg skal være rejseleder og leder til en konfirmandlejr. Åh, fedt. Hvorhenne? I Viborg. Det er da langt. Eller, ja. Det er faktisk ikke. Ja, det er alt. Hele weekenden eller? Ja. Fedt. Sådan frivillig noget? Ja, det er frivillig noget. Nice. Ja.